Så er der bestselleren her fra Meguiar's, Wax & Wax, som er en tørvoks uden vand, som ligger sådan en scratch-formula på hinden af bilen, så ikke den bliver ridset. Og det er virkelig en bestseller her på pladsen, så når entusiasterne møder frem, og den lige har fået lidt snavs på vejen hertil, så kan man lige sprøjte det på og en lidt klud indover, så er bilen klar til udstilling og blive bedømt af dommerne.